pinakitang nakapagdadami at sa visiwa imato kami itong nakatakamitan nakitong nangwali sa sokoyo ko na makasuriti sa umadaw dumito ko yung amuch daw sweetie mochi Ja, det kan man se. Er det cowboy? Er det cowboypug eller hvad hedder det? Sømandspuger. Okay. Hej hej. Hej. Vi tager med på Østermøskos.
Du mener ikke, det er noget for pensionister, det der? Nej, da jeg gik dernede, så kom jeg til at tænke på... jeg kom til at tænke på dig, ja. Er du okay, der er der igen?